Velkommen til Matematik for Dummies. Vi vil nu gennemgå beviset for addition af differentielle kvotienter. Vi har påstand om, at f plus g mærke af x er lige med f mærke af x plus g mærke af x. Der skal gælde for dette udtryk, at begge funktioner skal være differentiable. Det vil sige, at f af x skal have en differential kvotient, altså en f mærke af x, og det samme gælder for g, at g af x skal have en differential kvotient eller en g mærke af x. For at bevise påstanden vil vi starte med at omskrive vores f mærke af x og vores g mærke af x. Vores f mærke af x vil komme til at hedde f af x plus h minus f af x over h. Det vil sige, at når vi beregner dette udtryk, vil vi få en differenskvotient eller en f mærke af x, altså en differential kvotient, for når h går mod 0. Det samme gælder for g. Vi vil omskrive den, og så får vi, at g af x plus h minus g af x over h vil give en differenskvotient eller en g mærke af x, altså en differential kvotient, for når h går mod 0. Når vi adderer de to sammen, får vi et samlet udtryk, der hedder f af x plus h plus g af x plus h minus f af x minus g af x over h. Vi kan nu finde differentialkvotienten, eller vi kan starte med at finde differenskvotienten af dette udtryk, og dernæst skal vi finde differentialkvotienten for udtrykket, når h går mod 0. Vi vil nu addere disse to brøker, som de nu er, og det vil tage delta y over h af f af x plus delta y over h af g, og addere dem sammen, altså at f af x plus h minus f af x over h adderes med g af x plus h minus g af x over h. Når vi adderer de to sammen, får vi et samlet udtryk, der hedder f af x plus h plus g af x plus h minus f af x minus g af x over h. Vi kan nu finde differentialkvotienten, eller vi kan starte med at finde differenskvotienten af dette udtryk, og dernæst skal vi finde differentialkvotienten for udtrykket, når h går mod 0. Det vil altså sige, at når vi har f af x plus h minus f af x over h adderet med g af x plus h minus g af x over h, så vi får dette samlede udtryk. Men det kan alt sammen omskrives til f mærke af x, det er lige den her, adderet med g mærke af x, er lige med det samlede udtryk f plus g mærke af x. Altså dette udtryk. Vi har dermed bevist, at f mærke af x plus g mærke af x er lige med f plus g mærke af x. Velkommen til Matematik for Dummies. Denne gang vil vi bevise multiplikation af differentialkvotienter. Vi har vores udtryk, eller vores postulat, at f gange g mærke af x er lige med f mærke af x gange g af x plus f af x gange g mærke af x. Der gælder for dette bevis, af dette udtryk, at begge funktioner, f og g, skal være differentiable. Altså at f af x plus h minus f af x over h skal have en differential kvotient, altså f mærke af x, for når h går mod 0. Og det samme gælder g. G skal også være differentiabel, altså g af x plus h minus g af x over h skal have en differential kvotient, altså g mærke af x, for når h går mod 0. For at bevise vores udtryk, eller vores postulat, så vil vi gøre brug af tretrinsreglen. Og første trin er at definere delta y. Vi har valgt at gange de to funktioner sammen, og vi får altså, at f af x plus h ganges med g af x plus h minus f af x gange g af x. Og grunden til, at der ikke står et minus her foran g, som der gør foran f af x, er fordi, at hvis det gjorde, så ville den her ende
det vil sige den sidste del af udtrykket, så vil den ikke blive negativ. For vi ved jo, at noget negativt gange noget negativt giver noget positivt. Og meningen med delta y, eller trætrinsreglen, det er, at første trin har en positiv ende og en negativ ende. Og ganger man det negative med noget positivt, så får man noget negativt. Det er i grunden. Vi vil nu gøre brug af kvadratsætningerne, og vi vil sætte uden for parentes. Altså vores tidligere f af x plus h gange g af x plus h bliver nu til et f gange g af x plus h. Og det samme gælder her, at vores minus f af x gange g af x bliver nu til et minus f gange g af x. Vi vil nu rykke videre til trin 2, da vi ikke kan gøre mere ved trin 1. Vi opdager dog hurtigt, at der ikke kan gøre så meget ved trin 2. Vi kan ikke komme længere, og vi kan bestemt ikke gå videre til trin 3, altså finde differentialkvotienten. For hvis vi sætter h til at være lige med 0, altså vi får f gange g af x plus h minus f gange g af x over 0, så vil det udtryk ikke give mening. Vi adderer derfor med det der i princippet giver 0. Vi adderer med f af x gange g af x plus h minus f af x gange g af x plus h. Dette er i princippet 0, da de går ud med hinanden. Når det adderes ind, får vi det samlede udtryk, altså delta y over h, er lige med f af x plus h gange g af x plus h, plus f af x gange g af x plus h, minus f af x gange g af x plus h, minus f af x gange g af x over h. Dette kan også skrives på en anden måde. Altså delta y er lige med g af x plus h gange f af x plus h minus f af x plus f af x gange g af x plus h minus g af x. Vi har altså blot byttet om på rækkefølgen af vores tal. Dette vil komme til gavn senere hen, især nu, hvor vi gerne vil dele vores brøk op. Vi har stadig vores delta y over h, men vi har nu, at g af x plus h gange f af x plus h minus f af x over h, den er nu blevet delt op, så den adderes med f af x gange g af x plus h minus g af x over h. Vi har nu lov til at sætte faktorerne uden for brøken. Altså, at vores faktor g af x plus h bliver sat uden for brøken. Så vi nu har en f af x plus h minus f af x over h ganget med g af x plus h. Og det samme gør vi med vores andet led. Vi har f af x, altså faktoren f af x, det ganges med vores brøk g af x plus h minus g af x over h. Vi kan herfra gå videre til vores tredje trin af tretrinsreglen, hvor vi sætter h til at nærme sig 0. Vi har altså faktoren g af x plus h. Det vil blive til g af x, når h går mod 0. Men vores anden faktor indeholder ikke h, så den har ikke nogen indflydelse. Det vil gå fra at være f af x til f af x, når h går mod 0. Det der så vil ske med vores to brøker, er, at vi vil få differentialkvotienten for dem. Altså vi har jo f af x plus h, det er det her, denne del, minus f af x over h. Det vil give f mærke af x, altså differentialkvotienten for x, når h går mod 0. Og det samme vil gælde for g. Vores g af x plus h minus g af x over h vil give g mærke af x, altså differentialkvotienten af x, når h går mod 0. Vores delta y vil derfor blive g af x gange f mærke af x plus f af x gange g mærke af x. Det er altså det, som vores udtryk postulerer. Vi har nu bevist udtrykket om, at f gange g mærke af x er lige med f af x gange g mærke af x plus f mærke af x gange g af x. Og hermed er beviset afsluttet.